intention at få en god aften. God aften? I dag skal vi tale om variant, der er en slags sikring mod forkert abonnement. Jeg bliver lige nødt til at tage den her, altså. Jamen, skidt med det. Er der ikke nogen, der gider tage min pinde, helt ærligt? Hej, kylling. Tak. Nej, det gør ikke noget. Nej, jeg ser bare lige midt i en optagelse. Tak for sidst. Så er 2 minutter. Er logo klar? Jeg tror, at jeg kan skaffe dig ind for noget naturfilm. Logo? Ja. Jamen, ja. Vi tager en kylling. Hej. Er vi klar igen, Spillenberg, eller venter vi på nogen specielt? Kylling kommer til Kai kl. 14. Sonofon variant. Sikring mod forkert abonnement. 9. gang.